Der var du jo for satan, mand. Hej, mand. Der var en nedspray, vi er som snotte af hylden. Kommer der ikke mere på ting? Åh, det er sgu da meget i. Nu er der ikke mere. Der var bare, vi skal op og træne nu. Og Jacob bliver hjemme, og så John Donner kommer tilbage. Gain hard and train hard, and then you will succeed. Prøv at god træning, ikke? Okay, kom. Det skal være hurtigt, jo. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder vi med nogle af gutterne, ja. Som I har set på titlen. I dag skal vi prank Mads. Som I kunne se lige før, så er Benjamin og Mads altså lige kørt i Benjamins bil for at træne. Og det er fordi, vi har aftalt med Benjamin, at han skulle tage Mads med ud at træne i Benjamins bil. Sådan, så vi kunne putte stickers på Mads' bil overalt. Simpelthen bare klister den fuldstændig til. Vi har købt en hel masse af de her små posters her. Vi vil bare dække hans bil fuldstændig med det. Og hvis der er noget, Mads elsker, så er det hans bil. Som I kan se, så har vi altså købt. Jeg tror, der er næsten 3.000 stickers her. Og de er som sagt op at træne nu, Benjamin og ham, og de kommer hjem. Vi ved ikke hvor lang tid, men vi skal i hvert fald ud dække hans bil med det her, så jeg tænker bare, at vi går ud med det samme. Vi har cirka halvanden time, tror jeg. Cirka halvanden time. Hvis I gerne vil se flere pranks på den her kanal, så husk at abonnere på kanalen og tryk på klokken, så får du en notifikation hver gang vi lægger en ny video op. Og så skal like videoen, hvis I gerne vil have flere pranks. Ja. Okay, jeg siger lidt kort noget meget vigtigt. Vi er til Gudmund Weekend lige nu, det er derfor vi pranker Mads. Altså samtidig med at vi laver den her prank, der er det også mig Lises vlogdag. Derfor så synes Mads ikke, det var underligt, at vi stak et kamera hovedet på ham i starten. Det var bare lige en hurtig forklaring. Her holder Mads' bil simpelthen rigtig flot parkeret. Hvad er det for en? Audi A5. Det er så ikke en helt billig bil, må vi sige. Det er det er faktisk ok dyr. Over en halv mil. Det tror jeg, jeg har ikke forstand på det her. Og den er flot, og han elsker den. Mads han har seriøst ingen idé om, hvad det er, der kommer til at ske nu. Så når han kommer hjem, så får han seriøst det største chok over, hvordan hans bil den ser ud. Vi glæder os rigtig meget til at gå i gang. Så ja, vi går bare i gang nu. Og så husk at blive og se Mads' reaktion indtil længe. Vi er nu i gang her med at få sat en masse på. Prøver simpelthen bare at freestyle med det, bare sætte dem på. Den er lidt kedelig grå. Ligesom en gråværsdag. Nu kommer noget farve. Lige præcis, det er lækkert. Så Jeppe har fået en god teknik herover. Jeg har fået herover. Lyserød, det er en stabil farve. Lad os se. Mads' reaktion. Det gør jeg f***ing også. Er du sindssyg? Når du ser det her, Mads, skal du bare vide, at jeg f***ing elsker det her. Jeg elsker det også, mand. Det ser hjernedødt ud, det gør. Åh, du har gjort det stabilt hernede, Tobin. Hej! Vi er blevet spottet. Det er også lidt svært ikke at få øje på sådan en bil, der ser sådan her ud. Må jeg godt filme på jer? Kan I se, vi er i gang med at smadre Mads' bil? Vil I hjælpe? I kan bare tage nogle af de små stikker, så kan I begynde at filme på. Så, vi har fundet mere arbejdskraft her. Hvad hedder I? High five. Jeanette og Luca. Hej, Jeanette. Fedt, mand. Vi har to frivillige hjælpere her, så I kører bare på. Vi har haft lidt problemer, for kig, der er en, der falder af der. De falder altså lidt af. Det er lidt træls, det blæser så meget. Bilen ser nu sådan her ud på den ene side. Vi er så kommet til at købe en masse af de små her i stedet for de store. Og de fylder ingenting jo, så det er bare lort det her. Du ved godt, de driller vold meget, ikke også? Driller de? Driller. Nej, det er løgn. Okay, så vil vi lige se bagenden her. Hvad så, Pia? Hvordan går det med det? Og det ser rimelig godt ud. Vi mangler lige lidt her. Hvis I kan tage hele bagdelen der. Bare gå, hvis I ikke har lyst. Nej, altså I går bare. Altså, hvis ikke I gider. Altså, vi er ikke trukket dem til at være her. Så det er faktisk børnearbejde, så det er lidt. Hvor gammel er I, var? 15. Ej, det er da okay, det synes jeg. Du har et virkelig stort hoved, vidste du godt det? Åh, vi kan drikke halvdelen af bilen med dit hoved. Åh! Oh. Det er løgnet. Det ser lidt fucked ud. Hej. Gemmer du dig? Ja. Yeah. Jo. Jo. Kom her. Yeah. Okay, ny challenge. Vi skal dække Toby i de her. Ja. Toby, kom her! Fuck ham senere, når han sover. Jeg tror, at du sidder og laver ballade herovre. Mads er kæmpe FCK-fan. Hvis man skriver BF på en spil, så bliver han syg. Hvad er det? Ej, drøjer. Hvad står der? Prøv lige. Vi nødt til at lige snakke om på den tidspunkt, det der. Ja, ja. Det var drengeløg. Det var drengeløg. Over i skræmmekrogen. Det er godt. Så kan du stå der i 5 minutter, okay? Vi har den her side her, som vi nok kommer, den nok den her kommer til at blive mest chokeret over. Bagsiden her er fuldstændig dækket. Vi har helt den anden side. Ser også jerndødt. Hvor ser det jerndødt ud, det her? Helt taget er dækket. Forruden. Og fronten. Fronten er lidt fesen. Fronten er lidt fesen. Altså udover at det skal være en mega grinende prank, så skal det også være en udfordring for os. Så vi købte simpelthen de små med vilje. Bare lige for at vise, at vi arbejder for det.
Det er fandme løgn. Hvornår er de hjemme, tror jeg? Benny har lige skrevet, som er oppe at træne Mads, kører fra fitness om 3 minutter. De har delt live-lokation på Facebook, så tager 5-10 minutter i bil, så de er om cirka et kvarter. Det, der kommer til at ske, det er, at når Benjamin og Mads de kommer hjem, i stedet for at holde lige der, så kommer Benjamin til at holde her. Det vil sige, at når han holder her, så kan man faktisk... Okay, man kan se bilen. Vi er nødt til at have en plan, man kan se bagenden af bilen. Vores plan er spoleret, vi er nødt til at finde på noget andet her. Okay, det der er planen, når Mads og Benjamin de kommer, det er, at de skal jo ikke køre hen og se bilen. Det der sker, det er, at vi vil gerne have en reaktion fra Mads inde i bilen. Vi kunne bare ikke finde en mulighed for, at de kunne parkere her et sted, uden at han vil se bilen på en eller anden måde. Der står naboer og ryster på hovedet, ja, de, og folk de kigger. Ja. Det der så sker, det er, at jeg stiller mig op på vejen her ved krydset, og så skal Benjamin simpelthen samle mig op med Mads i bilen, og så filmer jeg ind i bilen, når vi kører hen mod ja, hans bil. Der fik jeg så bil ret mange gange i træk. Jeg glæder mig til at se ham, så det gør det kraftigt med os, bro. Er du sindssygt? Ja, Oscar er løbet op til vejen og står og venter på Benjamin og Mads. Og nu kommer de. Nu burde Mads og Benja gerne være her. Der er de jo. Hvad så? Var det godt? Hvor er du random? Hvordan vidste du, at vi kom nu? Så jeg ventede på jer. Okay, what the fuck? Og som I får at høre lige om lidt, så får Mads altså øje på bilen nu. Ej, der er ikke kraftnede med, at jeg gjort det der. Got you, bro! Nej! Der er ikke kraftnede med, at jeg gjort det. Nej, det er løgn. Skal vi lige se din bil? Ej, hvad f*** har jeg lavet? Det er der, vi har kørt i vores bil. Ej, hvad f*** har jeg lavet? Bro, prank, bro. Fuck, bro. Så derfor, I skulle bruge en bil. Prøv at høre, Mads. Vi har skaffet dig en helt ny bil. Tak. Vi tænkte, at mangle lidt farve. Det er, ja, det skører som skøre mennesker. Hva, hvad siger du så? Hvad siger du til det? Prank, bro! Prank! Helvede fedt, det var sgu da derfor, vi tog stop og træne alene. Ja. Yeah. Så han tager sin bilnøgler, og normalt så vil han altid køre min bil, og så spørger han til mig, om køre den, og så var jeg sådan, kører vi din? Så var han sådan, ja. Yeah. Så tænkte jeg, okay, det kan vi godt, ja, det er lige godt. Gå lige rundt. Ja, gå lige rundt. Vi har skrevet lidt på den. Ja, ja, lige præcis to hjul. Nå, hvad siger du så? Kan du se, hvad der står der? Nå, Mads, prøv at sætte dig ind. Jeg sætter mig ind. Ja. Vi skal lige se det indenfra. Åh, hold da op. Wow. Er nu vi bare tager en tur ind? Kunne det ikke være f***ing, så vi tog en tur ind, mens vi bare fjerner bare lige på forhånd? Det kunne være f***ing lige nu. Hvad siger du så, Mads? Jeg synes, det er f***ing op. Jeg overvejede den der prank min mor for sådan 2 år siden, men jeg tænkte, ej, det gør jeg ikke. Og så kom jeg ind, og så gjorde det på mig. Nej, men prøv at se, vi har taget de små stickers der. Prøv at se, hvor små de er. Ja, de er cute. Det er en god prank, dreng. Den. Ja tak, sådan er det. Det virker pissegodt, mand. Det er harmløs prank, jeg synes, det er sjovt. Og står der og tænker, det er lidt mærkeligt. Og så kommer jeg kørende og ser bare en bil af fucking tusind forskellige farver. Så jeg siger, det kræfter mig løgn, det der. Det over det hele godt, det er, at det lige vil sige, at dig, der skruer op helt alene. Altså nu har vi jo sat det på, og så er det din tur til ligesom at rydde op, ikke? Vi har faktisk trænet lige så meget, som du har. Men skal vi køre en tur eller hvad? Kør lige en tur. Ej, det synes jeg simpelthen ikke, vi skal. Så falder de alle sammen af. Det gør vi fandme ikke. Oh, har du set den foran bagved det hele? Nej, jeg har skrevet noget foran eller noget. Prøv at kigge i motoren. Vi har pillet den ud, mand! Oh! Jeg mener det, folk kigger sindssygt, når de går forbi. Ja, så tænker jeg bare, hvordan får jeg det her af, mand? Det værste var, at du så det i sekundet, vi drejede rundt. Lad os pranket. Det var min tur, den. Jeg ved jo bare, du elsker din bil. Ja, jeg elsker den sgu. Det gør jeg. Vi er også lidt ked af at gøre det her, men ved du hvad? Vi vil gerne kvittere med en bilvask til dig. Ved det? Fordi du er så sød. Tak, kæft, tak. Vi kunne også godt trænge til bilen. Du selv lov til at fjerne alle stikker, ikke? Hvad laver du, Mads? Kør lige en tur, så jeg gider sgu ikke rydde op, altså. Jeg tror, det er noget. Tager du motorvejen? Hvad? Ja. Nej! Nej! Hvad laver han? Meget. Fik sådan, hold kæft. Ej, nej! Gør det igen! Nej! Åh, det ser latterligt ud, mand! Ja. Wow, det ser vildt ud. Jeg kører. Det ser vildt ud. Wow, det ser vildt ud.
Bro, hvor mange stickers tror du, der er på her? Mellem 1000 og 2000. Jeg kan sige, der er i hvert fald 2000 på. Er der 2000? I hvert fald. Det er god brain, drenge. Og i hvert fald, drenge. Tusind tak for hjælpen med det, mand. Vi kunne ikke have gjort det uden jer. Men ja, det var faktisk alt for den video her. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I godt kunne tænke jer flere pranks på nogle af gutterne, eller med gutterne igen, så skal I give den video her et kæmpe stort fedt like. Nå, vent. Det var også der, hvor du stillede din bil derude tidligere. Jeg var sådan, nå, nu har han lært sin plads at kende, hva'? Yeah. Og i hvert fald, så fik I pranket Mads godt og grundigt. Det var din tur den her gang. Næste gang, så bliver det Jeppe. Ja tak, mand. Ja, så hvem ved? Og så er der link i beskrivelsen til alle gutternes kanaler, så skal I ind og tjekke dem ud. Og så er der bare tusind tak, fordi I så med. Vi ses!